vil vi gerne byde velkommen til Andreas Marked, som vil tale om de filosofiske perspektiver på omstillingen. Og Andreas læser filosofi på Københavns Universitet med tilvalg som geografi og har skrevet en bog, Lille Skybrud, og er, skal vi se om jeg siger det korrekt, at det er formand for håbefulde unge forfattere. Men vi glæder os rigtig meget. Velkommen til dig, Andreas. Ja, tak for det. Ja, der er egentlig ikke så meget til for, jo, jeg har også været med i klimabevægelsen i nogle år. Jeg har siddet i landsudvalget der indtil for nylig. Og jeg er i hvert fald også med i omstillingens Facebook-gruppe. Derudover vil jeg også bare sige, at hvis I har nogle spørgsmål, så skal I bare række fingeren op. Det er jo, når man sidder i sin daglige studieboble, så kan det jo være lidt svært at huske, hvad det er, man faktisk har lært sammen med alt, hvem man diskuterer det her med til daglig, og hvad det sådan er der generelt bred kendskab til. Så opklarende spørgsmål er I meget velkommen til at stille. Diskussion og kommentarer og videre, det har vi masser af tid tilbage efter, så det må I gerne vente med, men ja, opklarende er helt fint. Så vil jeg starte der, hvor man så ofte starter i filosofi, i det antikke Grækenland. For allerede der for 2400 år siden, der havde Aristoteles faktisk en forbløffende rammende vækstkritik. Det vi skal huske omkring Aristoteles, det er selvfølgelig, at han levede i en noget anden verden end vores, og at altså, i den græske verden på det tidspunkt, der var det jo de her bystater, uafhængige bystater, som var centrum for det hele, og i de her bystater, der var det husholdningen, som var den centrale enhed. Også den centrale økonomiske enhed. Så det, han snakker om, det er egentlig husholdningsøkonomi. Men det tænker jeg så, man kan bruge som en eller anden form for skitse til en model for, hvordan vi måske burde tænke økonomi i stedet for. I stedet i forhold til den altså, økonomimaskine, eller hvad man skal sige, som vi meget tænker det som i øjeblikket. Men det som Aristoteles går ind i, det er, at jamen, altså, hvis vi ser på det at tjene penge, i nogle oversættelser har jeg set, at det bliver oversat med money making, og det synes jeg egentlig er meget mundret og fedt at sige, så det vil jeg kalde det. Når man beskæftiger sig med money making som et mål i sig selv, så er det klart, at så er der ikke nogen grænse for, hvor mange penge man kan skrabe sammen. Altså, der vil altid være nogle flere penge at tjene, noget mere, man kan rave til sig. Men hvis man ser på det, på moneymaking, som et instrument blandt mange til at skabe et godt liv for husholdningen, jamen, så er der en grænse for moneymaking. Det er nemlig den grænse, hvornår man har opnået det gode liv for sin husholdning. Hvis man har tjent penge nok, jamen så er det måske tid til at kigge på nogle andre instrumenter, for eksempel også sikre, at man har en sund og god husstand. Aristoteles far var læge, så han har en masse medicinske eksempler rundt omkring. Der er den grænse, som man bør stoppe ved, og hvis man fortsætter med at tjene penge, så går det måske i virkeligheden bare ud over det gode liv. Man kan så selvfølgelig også indvende, hvorfor er det så galt med at se money making som et mål i sig selv. Men det har Aristoteles så selvfølgelig forskellige indvendinger imod. Meget af det, som også knytter sig op på store dele af hans anden filosofi, så det skal ikke gå så meget ind i. Men for eksempel så ser han jo så selvfølgelig det gode liv, som det menneske bør stræbe efter. Altså det er hele hans etik er bygget op omkring. Og det han så også siger her i den her passage, som vækstkritikken er en del af, jamen det er, at penge jo bare er en konvention. Øh,
det er små sedler og små stykker metal, som vi har skrevet tal på, og så har vi besluttet os for, at det har en værdi. Og det er selvfølgelig meget fint, men det ville jo være absurd, hvis vi havde noget, som vi prøvede at anskaffe som et mål i sig selv, som hvis vi skaffede nok af det, i virkeligheden bare ville gøre os til en eller anden form for Midas-figur. Altså kong Midas, som alt hvad han rørte til blev forvandlet til guld, men med det resultat, at han var ved at dø af sult. Det er det eksempel, bruger Aristoteles, og altså, til at vise, hvor absurd det ville være, hvis vi havde money making som et mål i sig selv. Så altså, man kan sige, at politikerne har for tiden utroligt travlt med at synes, at vi skal ofre lidt af vores gode liv for at i vækstens navn, men de skulle måske til at overveje lidt om vi hellere skulle omfordele noget af det, vi har på en bedre måde, fordi vi har jo, må man sige, rigeligt til at leve nogle gode liv. Men Aristoteles vækstkritik, den ser jeg egentlig som et meget godt eksempel på, hvad jeg mener, man kan bruge filosofi til i omstillingsdebatten. Fordi mange af de discipliner, som vi måske normalt støtter os til i de her sammenhæng, altså sådan noget som økonomi og politologi og sociologi, de er alle sammen opstået inden for det, vi kan kalde den moderne virkelighed. Altså fra 1600-1700-tallet og frem. Og tager den jo dermed også for givet på en helt anden måde. Der er nogle tendenser og nogle måder, tingene har været på i den moderne verden, som ligesom har været der siden de her videnskaber blev født, men hvor at filosofi har en meget længere tradition, som ja, altså går helt tilbage til ham her, og lidt længere, og som på den måde, på en helt anden måde, kan altså tænke ud over den moderne tidsalder, tænke ud af boksen og pege på nogle ting, som måske ikke er så som ikke er så selvfølgelig som det bliver taget, som faktisk kan ændres på. Altså for eksempel at vi mennesker ikke er det økonomiske menneske. Det var Aristoteles faktisk også inde på, allerede på hans tid opførte menneskene sig i nogen grad som det økonomiske menneske. Det har jeg nok meget fint citat på, som jeg vil læse op lige lidt. Men det beskriver han, hvordan det først opstod med handlens og moneymakings fremmarsch, altså i overgangen til en pengeøkonomi fra en eller anden form for bytteøkonomi. Før det kan man ikke sige, at der var noget særligt homo economicus over os. Jeg vil lige læse det citat der også, fordi det synes jeg faktisk viser ret godt det her med, at det er en stor fejl, når man sådan går ind i at sige, jamen ikke bare at moneymaking er et mål i sig selv, men også at det faktisk bliver, at andre ting bliver et instrument til at tjene penge. The proper function of courage, for example, is not to produce money, but to give confidence. The same is true of military and medical ability. Neither has the function of producing money. The one has the function of producing victory, and the other that of producing health. But those of whom we are speaking turn all such capacities into forms of the art of acquisition, as though to make money were the one aim and everything else must contribute to that aim. Og der er jo, altså, der er formentlig mange praktiske indvendinger, man kan komme med omkring det her, og husholdningsøkonomi, det der kunne være, det er ikke sådan, verden fungerer, og hvis vi ikke har vækst, så har vi krise. Og ja, det er rigtigt. Og det er også derfor, at altså, den samme meget lange tradition, som filosofi kan bruge til at pege på nogle ting, som ikke er så uforanderlige, som vi tror, gør selvfølgelig også, at filosofi ikke nødvendigvis taler sammen med den moderne virkelighed, og dermed heller ikke kan give nogen helt konkrete eller operationaliserbare svar på, hvordan vi kan ændre tingene, så de faktisk fungerer.
men det kan pege på nogle grundlæggende ting, som er galt, og som vi er nødt til at ændre. Ja. Og den er gået lidt tilbage, kan jeg se. Jeg skal finde en anden flaske. For nu kommer vi nemlig til Hannah Arendt, som netop er et godt eksempel på altså en analyse, som peger på nogle af de grundlæggende ting, som man kan sige er gået galt i sådan det helt store perspektiv. Dem af jer, der kender til Hannah Arendt, kender hende nok nærmere for Eichmann-processen og hendes begreb om ondskabens banalitet, som altså hvor hun dækkede retssagen mod nazisten Adolf Eichmann i Jerusalem i 1969. Men det her, det er fra hendes værk The Human Condition, som er et andet af hendes hovedværker. Og hvor hun har et meget centralt begreb om menneskets natalitet. Altså det, at vi, det, at vi fødes, og det, at vi kan skabe nyt i verden. Og at hvert nyt menneske har evnen til at skabe noget nyt med vores handlinger, med vores politiske handlinger, når vi går ud og når vi handler mellem mennesker. Men det er netop mellem mennesker, vi handler, og derfor bliver vores handlinger også meget uforudsigelige, altså konsekvenserne af dem. Det udvikler sig på en måde, som vi slet ikke kunne forudsige, da vi handlede, da vi skabte det nye. Og det kritiserer hun Marx og faktisk hele den vestlige tænkning helt tilbage til Platon for ligesom at overse, når de prøver at lave en eller anden form for historiefremskrivning og historie determinisme. Fordi at det er ikke noget, som på den måde var forudbestemt, det er ikke noget, vi kunne lade se komme, men når vi nu står her og analyserer mennesker og analyserer vores samfund, så kan vi pege på nogle tendenser, som faktisk kan føre tilbage til nogle begivenheder, som ligesom satte det her i gang. Og historie for Arendt bliver derfor også en historie af begivenheder. Og det, hun peger på, det er for eksempel, at opdagelsen af Amerika og opfindelsen af teleskopet, og senere også, at vi kunne sende satellitter og mennesker ud i rummet, det har forvandlet vores verden, vores jorden, til den her lille globale landsby, som vi snakker om. Altså, det er en lille kugle, som vi på ikke særlig mange timer kan komme helt om på den anden side af, altså komme meget hurtigere end det før, tog nærmest bare rejse fra land til land. Og det har gjort, at vi har fået et kosmisk eller universelt syn på vores jord. Altså vi ser det ligesom fra et arkimedisk punkt. Archimedes, der sagde, at hvis han fik et fast punkt og en lang nok løftestang, så kunne han løfte hele verden. Altså vi kommer ligesom til at se jorden udefra, som om vi hang frit et eller andet sted i universet. Og det giver sådan en eller anden fornemmelse af, at alt er muligt, selvom det i virkeligheden måske bare er vores drømme manifesteret i noget science fiction, som de her begivenheder har næret os til at tro, at nu skal vi snart ud, og nu skal vi snart i stort tal bebo en masse nye planeter osv. Hvor at man vil sådan set stadig måske sige, altså, om det ikke er tvivlsomt, om vi nogensinde kommer til at forlade jorden i stort tal. Og så længe vi er her på jorden, jamen så er den også en del af vores menneskelige vilkår. Altså den er med til at forme vores natur. Arendt mener ikke, at man ligesom sådan kan tale om en menneskelig natur. Det er noget, der bliver formet af de vilkår, vi lever under, og hvor jorden selvfølgelig nu er den vigtigste. Og hvis vi en dag faktisk kom til at bo et andet sted, jamen, så er det klart, så ville alting være ændret, og så kunne man slet ikke mening at tale om menneskelig natur mere, fordi så havde vi virkelig først for alvor skabt den selv. Men så længe vi er her på jorden, jamen, så er det også et meget vigtigt grundvilkår for mennesket. Og det glemmer vi, og det bliver ekstra uheldigt koblet med en anden tendens, som hun fører tilbage til
reformationen, hvor at der skete den her, en grundlæggende ændring af ejerskabsforholdene til, til jorden, altså ejerskabet af jordreformer osv., som satte gang i, ifølge Arendt, hele det her kapitalistiske system, hvor at det galt om at producere og forbruge i stadig hurtigere cyklus, og stabilitet sådan set bliver den største begrænsning. Altså hun går endda så langt som til at sammenligne, at ødelæggelsen af Tyskland under 2. verdenskrig, jamen det var bare en god ting, som førte til endnu mere accelereret forbrugssamfund, hvor det slemme, det ville have været at stoppe og stabilitet, og det kan vi ikke have. Altså det er simpelthen ført til, at samfundet er blevet den her økonomiske maskine, og der er sket en fremmedgørelse fra samfundet. Altså, det handler ikke mere om os mennesker og politisk handling mellem mennesker. Så der er sket den her kombination af fremmedgørelsen fra jorden, som gør, at vi tror, at alting er muligt, og samtidig er sket en instrumentalisering af vores forhold til samfundet og til økonomien, og de to ting i kombination, altså det, som har ført til, at vi står med de økologiske og menneskelige problemer, som vi har nu. Så det, man ligesom kan sige, det skal vi prøve at ændre på, og mennesket har jo evnen til at skabe nyt. Altså, vi har evnen til at handle. Det er farligt at handle, men vi kan handle, og vi skal tilbage til at tanke. Altså, vi skal ud over at tankeløshed er blevet blevet karakteristisk for vores tidsalder, og tilbage til at tænke over de her grundvilkår, som og den politiske kapacitet, vi har. Og når Arendt siger tænke, altså, så mener hun det i en streng etisk forstand, altså, som gør, at ikke engang Heidegger, det 20. århundredes måske største filosof, faktisk tænkte. Vi skal virkelig, vi skal forholde os til vores grundvilkår, og dermed også komme tilbage til en durable, skriver hun, durable samfund bygget på jorden. Altså, hun døde i 75, så hun er ikke rigtig noget at komme med på hele bæredygtighedsterminologien, men det synes jeg godt, vi kan tænke videre på, som vi skal hen mod et bæredygtigt samfund, vi skal have den store grønne omstilling, eller altså en bæredygtighedsrevolution. Ja? Jeg forstår ikke helt, hvad man så mener med at tænke, at det skulle være vildere. Nej, altså, det er noget af det, hun beskæftiger sig med i de der tekster om ondskabens banalitet og sådan noget. Ikke? Så det er også især i forhold til til ondskab og til etik og så videre, ikke? Altså, men det er, hun mener meget den her samtale med sig selv, som man har, når man kommer hjem og ligger i sin seng om natten. Altså, at hvis du holder dig i gang og holder dig beskæftiget, og ligesom ikke lad den lille samvittighedsstemme, eller man skal sige, komme til ord, jamen så kan du faktisk fortsætte meget langt, og så stopper du heller ikke for ondskab, altså at du kan blive en del af et system som det nazistiske, ikke? Uden faktisk at være ond, eller uden at lade det gå derpå, ikke? Så først når du stopper op og reflekterer over det, der er sket, ikke? Så begynder du at få dårligt samvittighed. Ja, men det var også ligesom en analyse af, hvorfor vi skal have den store omstilling af vores samfund. Men så kommer vi jo så til det spørgsmål, om det er muligt at lave en større omstilling af vores samfund. Det er jo det, som man kan sige, den anden side af klimadebatten ofte ville sige, hvad er vi dog for nogle fantaster, der tror, at vi bare sådan kan ændre systemet. Det er jo sådan, det er, og det kan vi ikke ændre på menneskets natur.
Og hvor jeg jo så også sagde, at det kan vi bruge filosofi til at sige, at det kan vi ændre på. Det var måske selvfølgelig lige frisk nok sagt, fordi det er der selvfølgelig heller ikke enighed i filosofien om, hvad man kan. Hvis der engang var enighed om noget i filosofien, så galt det først for alvor om at være bange. Men hvis vi for eksempel tager fat i Karl Popper, som de fleste af jer sikkert har stiftet bekendtskab med i videnskabsteori på et eller andet tidspunkt, så har han ikke kun lavet videnskabsteori, han har også skrevet et stort politisk værk, som hedder The Open Society and Its Enemies. Og der argumenterer han for, at vi aldrig må ændre for meget af samfundet på én gang. De store utopiske projekter, kommunismen for eksempel, det er mere eller mindre dømt til at gå galt. Og det han så i stedet gør sig til talsmand for, det er det han kalder piecemeal engineering, som han sætter over for utopian engineering. Og altså utopian engineering er altså det store samfundsideal, som man ønsker gennemført i et slag, eller hvad man skal sige. Altså det kunne være kommunismen, eller det kunne også være et ideal om et stort, lykkeligt, bæredygtigt samfund, som bare skulle indføres i en køre. Hvor at en fortaler for piecemeal engineering, vil ifølge Popper, altså kan også godt have et ideal om, hvor samfundet skal hen, men han kan også godt ikke have noget specielt ideal, fordi det, der i hvert fald først og fremmest er vigtigt for ham, det er at jamen, der er meget, meget lang vej til det her ideal, hvis vi overhovedet nogensinde kan nå det. Og det, de første omgang gælder om, det er at gøre det så godt som muligt med, hvad vi har. Og ifølge Popper, så er altså, de vestlige demokratiske samfund, som vi har, det er altså, de bedste verdenshistorier, vi til har set. Og nej, de er ikke perfekte, men det er så altså dem, vi ligesom skal bygge videre på en ny lov, en ny institution eller en ny skat ad gangen. Og gør dem bedre på den måde. Fordi vi simpelthen ikke har erfaring til at gennemføre de store ja, utopiske projekter. Derfor er der alt for stor sandsynlighed for, at det går galt. Hvis vi skulle få erfaring nok, evidens nok til ligesom at vide, hvad det er, vi laver, jamen, så var vi nødt til at eksperimentere med det, og det var ifølge Popper nødt til at være på hele samfundet på én gang. Det er ikke nok at sige, okay, nu har vi Samsø, og der prøver vi det så af. Altså, det bliver nødt til at være hele samfundet på én gang, og hvis man gør det med for store skridt, jamen så vil det også få meget store negative konsekvenser, hvis vi så tog fejl. Hvorimod at man med piecemeal engineering, så kan man prøve at lave et eller andet, og det kan selvfølgelig også godt være en fejl, men hvis det er det, jamen, så kan vi hurtigt komme tilbage igen, fordi altså, det er ikke svært at ændre på igen, er det heller ikke. Så på den måde kan vi med små skridt ændre samfundet til det bedre med trial and error, som jo også er det samme, han gør sig til talsmand for, at vi skal gøre i videnskabsteorien. Men hvor forskellen er, at i videnskaben, der skal vi være modige og kaste os ud i at lave vilde teorier, som man så kan falsificere, altså modbevise. Men i den sociale verden, der skal vi være så forsigtige som muligt, fordi at det vil få så store negative konsekvenser, hvis vi tager fejl med noget, der er for stort. Jeg anerkender selvfølgelig også godt, at det kan lykkes et stort utopisk projekt, men det siger han så, altså så er det formentlig fordi, at der er nogle rigtig dygtige ledere i spidsen for det, og det er jo rent held, om der er det. Det er ikke noget, vi kan forlade os på rationelt, det er ikke noget, vi kan bruge som en metode til at forbedre samfundet. Ja, men altså med en lidt sjov anekdote omkring det, eller altså det er, at Popper faktisk selv var kommunist i sine unge dage.
indtil han i 1919 var med til nogle optøjer i Wien. Han var fra Østrig. Og der var nogle unge arbejdere, som blev dræbt af politiet. Og det følte Popper sig medskyldig i, fordi han som kommunist gik ind for den voldelige revolution. Så han blev socialist i stedet, hvilket han var, indtil han var omkring 30, hvor han så efter han så ville kalde sig liberal, efter mødet med England og de liberale frihedsrettigheder. Og det er ikke fordi han har lavet en revolution eller Karl Jespersen, det er fordi at det vigtige for ham, det er friheden. Altså han beskriver ligesom, hvordan at han, da han kom til Englands kyst, eller da han stod på engelsk jord for første gang, så kunne han ligesom for første gang føle sig fri. Det skal jo også ses i betragtning af, at han er østrigsk jøde, ikke, og flygtede fra nazismen. Men hvordan forholdt han sig til ophævelsen af monarkiet, altså, hvor det jo netop var grundlæggende store forandringer, der skete sådan rimelig hurtigt? Altså, hvornår tænker du på? Eller, altså? Jeg tænker på, at man indfører demokrati i stedet for monarki, da man ophæver stavnsbånd. Altså. Ja. Det er jo grundlæggende ting, der bliver ændret ved. Mener han ikke? Altså, hvor er det henne for ham? Det skal jeg ikke helt kunne sige, men jeg ved ikke, jeg tror ikke, han beskæftiger sig så meget med fortiden, eller hvad man skal sige. Altså, han beskæftiger sig mere med, hvordan vi skal komme fremad. Og der siger han ligesom, at jamen, nu har vi det her samfund, som i hvert fald er det bedste, vi har set. Og så skal vi prøve at forbedre det med små skridt, ikke? Altså, og han vil nok sige, altså det vil han jo sikkert sige, altså, at jamen, noget af hans indvendinger mod de utopiske projekter, det er også, jamen så laver vi en stor omformning af samfundet. Men hvis vi så skal omforme det videre, jamen med en stor omformning af samfundet, jamen, så går vi i en helt anden retning, altså og så videre. Så det, han siger ligesom, det er en metode til at bygge videre på der, hvor vi er nu, ikke? Ja. Jeg vil bare lige prøve at forsvare Popper, ikke, fordi den franske revolution er jo eksempel på, at monarkiet blev afskaffet på en måde, som absolut ikke var særlig godt. Og på den anden side i Danmark blev det afskaffet på en måde, som jo sådan set er piecemeal, ikke? Så. Ja. Så Popper, fortaler for de nuværende næste demokratiske systemer, og videre på dem, men altså med mere frihed end kapitalisme som sådan. Men hvis man så hører nogen af de nuværende liberalistiske tænkere, altså for eksempel Børsens debatredaktør Christopher Asrumi, som jeg hørte et foredrag med. Altså når man hørte ham snakke om markedskræfterne, altså så var det som at høre nogen læse op om piecemeal engineering fra Open Society. Altså den er så, altså med markedskræfterne som altså den her piecemeal forbedring af samfundet i små skridt. Og det mener jeg bare er en helt, helt forkert måde at se på markedskræfterne. Fordi jeg mener ikke, at det er os som hvilken store grønne omstilling, som er fortalere for et erfaringsfjern, der har studeret projekt. Det er for mig at se kapitalismen, virksomhederne, som er i gang med verdenshistoriens største eksperiment med os og med vores klode, og har været det i et par årtier. Der er allerede en revolution i gang, eller hvad man skal sige, og det, der kan sætte imod, er jo så en modrevolution. Der er ligesom ikke rigtig noget, der hedder status quo. Der er ikke noget, der hedder at fortsætte med små skridt, fordi vi er allerede i gang med at ændre vores verden, både vores sociale og vores økonomiske verden, med meget, meget store skridt. Og det hasarderede projekt, og som der ikke er nogen som helst form for erfaring med, det er jo at fortsætte, som vi er i gang med nu. Så det mener jeg bestemt ikke, at fortalere for fortid, som nu kan bruge Popper.
Man kan så selvfølgelig argumentere for, at jamen, det gælder bare om at altså, skifte ideal. Eller, altså, Popper siger jo heller ikke noget om, at det skal være det vestlige demokratiske system. Det siger han bare, fordi det er et godt samfund. Altså, så vi kan skifte fra et markedsgørende new public management ideal, som vi laver vores reformer efter, til et bæredygtighedsideal, som vi så ligesom kan bruge piecemeal engineering som metode til at forbedre med små skridt. Det ville jo give god mening, bortset fra, at I også alle sammen ved, at jamen, tiden er ved at være knap, også for foredraget, så jeg skal nok prøve at skynde mig med at sige det. Men jo ikke mindst også for vores klima. Og derfor kan det jo meget vel være, at vi er nødt til, fordi vi er kommet så sent i gang, at lave nogle lidt større skridt, end vi egentlig har i demonstrationen, nogle lidt større omforandringer på én gang. Men det kan vi også finde nogle kriterier for at legitimere i filosofien. Det er så den mere metodiske, moderne form for filosofi. Men vi kan for eksempel tage fat i det, som kaldes maximinreglen, altså som påbyder, at man i valget mellem to handlingsplaner skal vælge den, som, hvor den værste konsekvens er mindst slem, eller andet kriterier om, at man skal undgå irreversible beslutninger. Altså det er jo virkelig jo helt på og sådan. Altså vi skal ikke gøre noget som så viser sig for negative konsekvenser og som vi så ikke kan tage retur. Og der må man jo virkelig sige at fortsætte af det nuværende hvis vi kommer ud over diverse tipping points og så videre, jamen så er og det og det var det jeg tænkte. Nå, det at ikke at gøre noget ved klimaet, jamen det er en irreversibel beslutning. Hvorimod, altså, hvis vi holder op med at grave en masse olie op, jamen, hvis det viser sig, at det ikke var nødvendigt, så kan vi jo bare gå i gang igen på et andet tidspunkt. Og hvis vi ser på, hvilke konsekvenser klimaforandringer man faktisk kan få, jamen, så er det jo der, hvor at de virkelig slemme konsekvenser kan dukke op. Og jeg synes også, at vi skal holde fast i, at, ja, som jeg også var lidt inde på, at altså, Popper jo ikke argumenterer for, at det ikke kan være på en anden måde. Det var Habermas og Marcuse, vi kunne kaste i en diskussion af det, som jeg lidt havde også havde nævnt i teksten til i dag, men det bliver for meget det gode. Han siger bare, at det er nogle af udgangspunkt, vi har nu, og det skal vi så blive videre på med den her piecemeal-metode. Men det bliver ikke ved med at være godt, hvis vi fortsætter som nu. Det har vi jo altså i høj grad klimaforskningens ord for, det behøver jeg ikke klare mig herinde. Så vi er virkelig nødt til at forvente den her skude, før den sejler ud over verdens rand. Det bliver ikke nemt at få ændret på, altså, fordi det er jo, altså, som jeg også lige selv har været inde på, altså, så er det jo tendenser, der går helt tilbage til altså, reformationen måske, eller endnu længere. Og det er ja, altså super indgroede tendenser, men det er det er kontingente forhold, det er forhold, der kan ændres på. Det synes jeg egentlig bare, at vi skulle gå ud og gøre. Og så, men i første omgang skal vi selvfølgelig også lige have noget pause, og så skal vi selv i gang med at diskutere. Jamen, så er det jo tanken, at vi også skal diskutere lidt. Og der er jo nogle sådan forholdsvis empiriske, eller hvad man skal sige, antagelser i noget af det, vi har snakket om, som jeg har prøvet at skrive op her. Og så er tanken lidt, at vi først er med at sidde i et kvarters tid og diskutere det med borgerne. Og så kan vi tage en fælles diskussion bagefter. Det kan være, at I skal læse dem op. Altså spørgsmål 1. I hvilken grad opfører vi os som det økonomiske menneske? Er det en del af vores natur, eller kan det ændre sig? Kommer vi mennesker nogensinde til ikke at være afhængige af planeten Jorden? Og hvor stor en omstilling kan vores samfund holde til på en gang? Yep, jamen, jeg tænker bare, ordet er frit. Hvem har noget, de vil dele fra deres diskussion? Ej, det er så godt. Der må være nogen.
Vi nåede slet ikke i bund. Nej, men det er derfor, vi diskuterer videre nu. Altså, vi skal ikke fortælle, vi diskuterer bare videre. Vi kan bare fortsætte diskussionerne, som vi har haft gang i. Men ja. Vi snakkede lidt om det økonomiske, om det skal forstås som sin rent økonomisk, eller om sin nyttemaksimering, som der er en, der var, der sagde. Og at man, der var nogen, der mente, at vi måske i ret høj grad var økonomiske i det her land, og sådan, mange går rigtig meget efter bare, hvad der er billigst. Men der er også alle mulige andre ting, der egentlig påvirker vores valg andet end en rent økonomisk, rationel tankegang, som altså, alle mulige sociale relationer og sådan, status og værdier. Det er altså meget godt. Det vil jeg også sige, ikke? Altså, den er klart, på en del måder, der opfører vi os som det økonomiske menneske, ikke? Altså, men det er jo så bare spørgsmålet, om det ikke kunne ændre sig under et andet system, ikke? Og jeg synes heller ikke, man skal glemme, at vi stadig ikke kun handler som det økonomiske menneske, altså i apropos alle de reformer, der er i gang hele tiden, ikke? Nogen, der har noget? Altså, vi nåede desværre ikke at fik snakket så meget om træerne, fordi det var sådan set der, vi egentlig gerne ville hen. Ja. Den der omstilling, vi var inde og vende den, og det vi nåede frem til, som umiddelbart, I må korrigere mig, det var, at vi kom frem til, at den omstilling, vi er i gang med, det er jo et eller andet sted bare en anden måde at vil tænke økonomi på, men det er stadigvæk med det udgangspunkt, at det er økonomien, der er i højsædet. Det er den, der er essensen. Altså alle de her reformer, som vores kære regeringer har lavet igennem de sidste 10 år, de har kun haft et for øje, nemlig gevinstmaksimering. Der har ikke været tænkt på mennesket. Det er ikke for menneskets skyld, at vi laver de her reformer. Fordi dybest set interesserer staten sig desværre ikke for mennesker. Den interesserer sig for at overleve økonomisk. Ja, lige præcis, ikke? Men det interessante er jo så også at se, at der er jo også igennem de sidste 10, 15, 20 år mennesker, som går ind og gør noget andet. Og netop laver en omstilling, som er komplet anderledes i forhold til, hvad staten gerne vil have, vi gør. Så vi har jo omstilling på mange forskellige niveauer, og hele tiden. Ja, helt klart. Men spørgsmålet er jo så, altså, om det virkelig kommer til at batter noget, ikke? Så længe at store dele af samfundet også har det syn, det fremmedgjorte syn i forhold til det, ikke? Altså det meget instrumentelle syn på samfundsøkonomien og den her samfundsmaskine, som jeg tror er blevet til. Jeg så en finger dernede før. Ja, det var egentlig bare for at stille, altså hvis du sagde det til dem, der laver reformerne, så tror jeg, at de ville sige, at det var en forudsætning for, at man overhovedet kunne gøre noget for menneskene. Altså, det er bare for at stille mig kritisk til den tankegang, der er. Jeg har gået længe med nogle tanker, der har sagt, hvis vi virkelig får en økonomisk krise, der siger bare to. Der rykker hele lortet. Så er jeg faktisk ikke i tvivl om, at så skal vi nok finde nogle måder og metoder til at komme igennem det der. Det kan godt være, at vi kommer ind i en kaos-situation til at starte med, indtil vi opdager, at rent faktisk kan vi gøre en hel masse, uden at vi nødvendigvis skal være afhængige af noget, der hedder penge. Der vil komme en kaos-situation, en kaos-periode. Men igennem den kaosperiode er jeg ret overbevist om, at så finder vi ud af, at vi kan gøre en hel masse andet. Og vi behøver ikke at rende rundt og være akademik og hele banden for at gøre det. Ikke rundt ord om folk, der studerer. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er lækkert. Men vi taber også noget på gulvet, når vi alle sammen skal opgraderes til at være skidedygtige på det intellektuelle plan. Vi glemmer håndværket. Vi glemmer det, at vi kan gå ud og sætte to ting sammen, uden at skal have en
4-årig eller 5-årig studieuddannelse for at gøre det. Altså, jeg kan godt gå ud og sætte et hus sammen, uden at jeg er uddannet bygningskonstruktør, for eksempel. For det har noget med skills at gøre. Konkret, ikke? Og vi kan godt, altså jeg tror på, at vi godt kan arbejde igennem og væk fra at tænke i økonomiske baner og tænke i de menneskelige baner. Det der, hvor jeg ser, det er det, der er vigtigt. Og den omstilling, den tager tid, men den kræver også, at vi tør gå ud og være sammen. Også med mennesker, vi ikke kender. Eller forskellige. Ja, jeg synes, altså, og det er også, men ja, det er det, som regeringen og så videre vil sige, men der er det jo også sådan, altså, men det er også, fordi de er så dybt inde i den tankegang, som Arendt vil sige, er hele problemet, ikke? Og som langsomt har vokset sig stærkere over, altså, mange hundrede år, men som, altså, og som faktisk er, og som har gjort, at det har accelereret, og så, at vi står i de problemer nu, ikke? Altså, den tankegang, den faktisk er problemets råd, eller hvad man skal sige. Ja, jeg tænkte i forhold til det, jeg ved ikke, hvad det hedder. John, i forhold til, hvad John sagde, så tænkte jeg på, at i virkeligheden, altså når du spørger, nu kan jeg ikke se spørgsmålet, fordi det er det, men det var noget med, at altså sådan, hvor langt kan vi, altså, hvor stor omstilling kan vi lave, ligesom. Så tænker jeg, hvor langt tør vi gå tilbage, altså hvor stort et skridt tør vi gå tilbage, eller hvor langt kan vi gå tilbage, uden at vi måske for eksempel får et dårligere sundhedssystem eller noget lignende. Altså det er måske der, hvor jeg tænker, altså netop at vi prøver at opretholde, altså gå tilbage til, at der er nogen, der kan dyrke jorden på en ordentlig bæredygtig måde og så videre, og at man også kan lave nogle ordentlige huse, altså sådan, fordi at man kan finde ud af at lave noget håndværk og så videre. Altså sådan, hvor langt tør vi gå tilbage og stadig kan opretholde den sundheds standard, som vi har, som for eksempel. Det tænker jeg i hvert fald. Det er klart, at de sidste 100 år virkelig har bragt os helt vildt langt, altså har været en enestående kapitel i vores historie, som har bragt os op på et helt andet niveau, men så kan man jo så også, men det er jo også, altså nu er det, vil jeg ikke, altså det er jeg ikke ekspert i, men så vidt jeg har forstået, så er det jo også selv de, mange af de klassiske økonomiske tænkere, jamen har jo også hele tiden været klar over, at altså, det er jo ikke en periode, der kunne blive ved med den her vækst. Altså på den tidspunkt er vi ligesom nødt til også. Og så bygge, altså nu har vi fået et fantastisk fundament, så kan vi, altså så er det netop tid til at finde på noget andet, ikke? Og ikke blive ved med at prøve at accelerere i højere grad. Jeg har ikke styr på, hvis du eller du har noget her, du har flere styr på tid. Ja, her til alt højere om det, der var vi helt enige om, at den her model, The Economic Man, den var jo ekstremt ensidig og havde sådan set ikke ret meget med virkeligheden at gøre. Og vi taler også om, at selv økonomerne tror ikke engang på det, fordi selv inden for mainstream økonomi har man et fagområde, der hedder behavioral economics eller adfærdsøkonomi, som netop handler om det modsatte, om det så må sige, at mennesker ikke optimerer ud fra nytte værdi. Eller maksimering af nytte. Jeg vil sige, i forhold til, hvor stor en omstilling man kan klare på en gang, så tror jeg netop, det er farligt at italesætte det som noget, man skal gå tilbage til. Fordi hvis man snakker om menneskets natur, så tror jeg, at noget af det, som måske ikke kun måske økonomikus, men en eller anden form for fremdrift i mennesket. Og mennesket vil aldrig gå med til at gå tilbage, fordi der er ikke nogen energi i, og det er der ikke nogen lyst til. Eller så man bliver nødt til at italesætte det som også en del af vores fremskridt, at vi overkommer en krise som den her, og godt kan udvikle et bedre liv på trods af en stor forhindring, som måske leder tankerne tilbage, hvor vi ikke havde det her problem, og derfor er det løsningen. Det skal også være et sted, hvor altså, ja, vi har givet vores energi her. Ja, altså jeg tror, hvis man skal snakke om, hvor stor en omstilling vores samfund kan holde til, så tror jeg, det er helt essentielt, at vi opbygger nogle meget stærkere lokalsamfund og lokaløkonomier, hvor at der kommer en naturlig dynamik i lokalsamfundene til at gøre noget anderledes. Fordi jo stærkere lokalsamfund er, hvis de overalt kan arbejde på en måde med sådan mere en omstillingsorienteret, så kan der pludselig ske rigtig meget. Og der er for eksempel der er sådan en amerikaner, der hedder Guy Horowitz, der skriver om, hvilke tiltag der sker i USA og hvad man kan gøre.
der er sygt meget, man kan gøre, også på kommunalplan, uden at det behøver at være, at Washington skal styre det hele. Og det er altså noget med at overtage sådan en central infrastruktur. Det at give bedre muligheder for medarbejdere og virksomheder, små virksomheder. Og så pludselig er man ikke afhængig af de her store multinationale selskaber, og man kan gennemføre alle de ting, man har lyst til. Og det er det der, jeg tror, der er sindssygt vigtigt, at man får nogle fællesskaber, der kan arbejde målrettet mod det her omstilling. Så tror jeg, vi kan rykke. Ja, og igen passer det faktisk også meget godt med, hvad Arvind sagde, ikke? Altså, at jamen, vi handler med mennesker, og det er uforudsigeligt, hvad det er, altså, hvornår det er, at vores handlinger bliver til begivenheder, som ligesom får en, tager os i en ny retning, ikke? Altså, det er også det med at gå et skridt tilbage og så videre, ikke? Altså, nej, vi går frem, og historien udvikler sig uforudsigeligt af de begivenheder, som ligesom kommer, og nu er vi så kommet ind i nogle tankegange, som så ligesom er på vej til at køre sig sporet, men det er jo ikke fordi, at vi skal rulle den udvikling tilbage, vi skal bare prøve at se, om vi ikke kan få den fremtidige udvikling i en anden retning, ikke? Selvom at vi ikke kan forudsige, hvordan man gør det. Var det Julie? Ja. Og så jeg har faktisk tænkt på, også i forhold til det, jeg snakkede om med at gå tilbage, at det, jeg synes, der er sådan et eller andet problematisk i, at vi snakker om det her, som om det er sådan, hvad skal Danmark gøre i den her sag? Hvordan skal vores system laves om? Fordi ja, altså, når vi snakker om sådan, det økonomiske system, så hænger vi jo sammen med resten af verden. Og det gør vi på mange forskellige måder. Så man kan sige, der er også andre argumenter for, at vi måske skulle have mindre, fordi at der er jo også et verdenssystem, hvor at der er nogen, der i meget lang tid har haft meget lidt, til det er fordi, at vi andre har rigtig meget. Så jeg kan næsten ikke se fremtiden på andre måder, end at vi skal have mindre. Altså både af den økologiske årsag, men også fordi, hvis vi snakker om, at vi netop skal omfordele mere, det er nødt til at være globalt, tror jeg. Og man kan jo heller ikke rigtig snakke om omstilling, uden at snakke om hele verden. Nej, det er svært. Det gør jo bare det hele meget sværere. Jeg har ikke sådan en løsning. Det er jo ikke Danmark. Jeg kunne meget godt lide det, du sagde med, at det var nogle tankegange, der var ved at køre deres spor. Fordi det er også det, jeg tror, er afgørende for, om en omstilling fungerer. Hvad det er for nogle tankegange, der driver den. Målet kan være noget, men det er lige så meget, hvad er det, der driver den her omstilling. Lige nu, der har vi valgt, at de store linjer for de store omstillinger i samfundet, det bliver vedtaget i parlamenter og delvist også på et marked. Og de tankegange, der driver det, er økonomiske, homo economicus. Selvom vi alle sammen er klar over, at det ikke, altså, eller vi er vist blevet enige om, at det ikke er det mest bæredygtige. Så der tror jeg, at man skal ikke se, altså man kan ikke lave en begrænsning på at sige, det her det er ikke muligt, og det her det er muligt. Men hvis det er tankegange, der er bæredygtige, så er det muligt, hvor de andre ikke er. Det er jo så at definere, hvad det er for nogle tankegange. Men det er mere vejen hen til det, der er vigtigt. Altså de kommunistiske mål var jo også pissegodt, men i Sovjetunionen så vi, at den vej, de tankegange, man valgte til at drive det, det fungerede jo ikke. Ja, det var det, jeg gerne ville have diskuteret lidt mere dybt. Ja, det var, nu går jeg lidt tilbage igen til det der med, om man skal gå tilbage. Det er bare fordi, jeg kommer til at tænke på, at altså på min uddannelse, jeg går på arkitektskolen, og det virker som om, at alt handler om, at man skal sådan innovere, man skal finde på noget nyt hele tiden. Altså det handler hele tiden om, at man ligesom skal komme med den nye idé, som ikke er blevet fundet på i forvejen. Og det irriterer mig bare rigtig meget, fordi der findes altså sådan et rigtig godt udtryk, som hedder, at man ikke skal opfinde den dybe tallerken. Altså, og det handler ligesom om, at der findes jo rigtig, rigtig meget godt i forvejen, som er blevet opfundet. Og der findes også, for eksempel, har der jo
i almindelige tider været små lokalsamfund, som, altså, hvor at man kendte hinanden, hvor man udnyttede det, at man kendte hinanden til, at man også kunne for eksempel låne naboens spade, i stedet for at man, at man alle sammen skulle have hver sin spade og stille i jorden og så, så videre. Så kunne man måske have en fælles spade, 10 mennesker, og så kunne man sådan dele sig med den. Altså, eller der var måske en, der var lidt rigere end de andre, og havde en traktor, whatever. Altså, jeg tror ikke, man skal være... Altså, jeg tror måske netop, at det der med at sige, at vi ikke skal gå tilbage, at vi skal ligesom tænke fremad hele tiden, det tænker jeg er frygten for at gå tilbage, som siger det. Altså, eller ikke frygten for at gå tilbage, men frygten for ligesom at hente det, som vi har lært, og bruge det igen. Det er den frygt, som siger, at vi skal hele tiden lave vækst. Og det er det, jeg kalder vækst. Altså, det er, at man ligesom prøver at opfinde det nye igen og igen og igen, som vi ligesom ikke behøver. Der er en hånd dernede. Altså, det behøver ikke være sådan, at man universelt går frem, eller universelt går tilbage, så der bruger nogle ting af hende begge vejene. Det var det. Ja. Men der er en frygt for sådan et samfund, der går i stå, hvor man har et ideal om, at det skal være i fremdrift, og den er blevet i en stillstand. Vi blev flasket op med i vores i de sidste bare 50 år, hvor meget egentlig er sket, altså den der dynamik og kraft, og har set det som, jamen det gode liv er netop i liv, hvor der sker noget, der er fremdrift. Så det er svært lige pludselig at stå og lige præcis at kunne se, okay, jamen så min fremtid vil ikke ske, ikke er så spændende. Altså det der med stillestanden, det er som om vi har en eller anden frygten for det. Ja, det er det, og det er jo netop, altså det kommer netop af, altså ja, de sidste mange år har det bare skulle være nyt og gå hurtigere og hurtigere og blive produceret og forbrug og så videre, ikke? Altså, og det er jo også klart, at sådan systemet er nu, at hvis vi ikke har fremgangen, så har vi, altså så har vi krise, eller altså, men det er netop, ja, altså det er, ja, det er den tankegang, som nok i virkeligheden ikke er så god for os. Det er med, ja. Ja, jeg tænker, der er sådan to ting i det. Altså på den ene side, så kan mennesket godt lide noget nyt. Altså man kan godt lide lidt forandring, og der skal ske noget nyt og sådan noget. Og så den anden ting, det er, at man kan også sagtens låne frem, eller i fortiden, låne af ting, som er blevet lavet og gjort tidligere. Men det er bare nogle nye udfordringer, vi står overfor. Så man kan jo sagtens lade sig inspirere af, hvad der er bygget og gjort tidligere, men man skal også tilpasse det, ligesom de udfordringer, man står overfor i dag. Så på den måde, så tror jeg sagtens, at man kan kigge tilbage og samtidig på fremskridt, eller hvad man skal kalde det. Men jeg sidder og tænker på, at vi snakker om fremskridt og tilbageskridt og op og ned. Men hvad er vores grundlæggende mission som individ på den her jord? Hvad er det, vi gerne vil opnå? Jeg har et bud, der hedder, at vi er lykkejæger, hele banden. Vi leder efter en eller anden form for lykke, hvad det så end er. Og det får så nogle gange, det bliver nogle gange manifesteret i noget materialistisk. Andre gange bliver det manifesteret i nogle andre ting. Men jeg tror, at for at vi skal kunne forstå vores egen omstilling, så skal vi faktisk ture gå ind og spørge os selv dybest helt nede i mellemgulvet. Hvad er det, der bringer mig lykke? Hvad er det, der gør, at jeg synes, livet er fedt? At leve, er det at have en kistebund, der er så tung, at jeg ikke kan slæve den nogen steder, eller er det at komme ud og være sammen med nogle mennesker, som ikke er enige med mig, men som tør debattere med mig og sige, du skulle da åndssvagt mig. Altså, hvad er det, der driver os? Og jeg tror, at frygten for ikke at blive elsket, det er nok den største frygt, vi egentlig slås med. Vi er bange for at stå ved, hvem jeg er som individ. Og derfor så prøver vi at jagte en hel masse for at manifestere os
så kan folk dog se, om ikke andet, så kan de gå på Twitter eller på Facebook, og så skriver man stolpe op og ned om alt muligt mærkeligt, om meninger og om Gud og hvad ved jeg, ikke? Og hvad jeg nogle gange tager mig selv i, når jeg går ind på Facebook, så tænker jeg, what the fuck is going on her? Altså, helt ærligt, hvad er det, der får folk til at blive ved med at fise rundt på den her hjemmeside? Og jeg hopper ud, fordi jeg tænker, det er for weird det der, altså. Det giver ikke mening. Ja, det synes jeg egentlig var... Jeg vil sige, det var måske en meget god sidste replik til den tråd af diskussionen. Jeg ved ikke, det er meget af til det. Ja, men jeg synes også, det handler om afkald, fordi at, vi kan godt snakke om, at det handler om at være lykkelig og så videre, men hvor mange kan ikke godt lide at rejse, og hvor mange kan ikke godt lide at spise kød, og så videre, så videre. Og hvis vi skulle nogle af problematikken til liv, så handler det jo ikke kun om, hvad gør mig lykkelig, hvad hvis det er, og rejse jorden rundt et par gange, altså, så har jeg jo ikke bidraget særlig bæredygtigt til det her, den her verden. Så jeg synes bare, at det er vigtigt at have med, at det kan godt være, at min lykke faktisk også går ud over fremtidige generationer, fordi at jeg kaster kød ned og rejser rundt hele tiden, ikke? Selvom jeg synes, jeg selv er et grønt menneske. Det vil jeg ganske blive fat i, altså også i forhold til det, som du sagde. Altså, hvad er vi egentlig villige til at gøre for at nå derhen? Altså, hvor langt vil vi gå for at opnå vores bæredygtighedsdrøm, eller hvad, altså, som vi nok er en del af her? Altså, er vi også klar på at tvinge andre til at give afkald på sådan nogle ting? Altså, og høre på, at folk brokker sig, men holde fast i, at vi har ret, og de skal nok se det en dag, altså med den risiko, at de aldrig ser det, og det ender med, at de skyder os. Eller altså, er det mere, altså Popper, der har ret, altså at det kan virkelig kun foregå med små skridt i en ny lovergang, altså og ligesom op på en demokratisk måde. Når du lige nævner Popper der igen, hans piecemeal-princip, altså de fleste principper er der grundtagelser til. Der er stor grund til at hoppe om. Men den engelske økonom, John Stuart Mills, han sagde i midten af 1800-tallet, against a great evil, a small remedy does not produce a small result. It does not produce anything. Og de problemer, vi står overfor på grund af global befolkningsvækst med tilføjelse af 80 millioner mennesker, rovdrift på alle mulige naturressourcer og miljøproblemer. Der står vi altså overfor en great evil, hvor der måske skal et eller andet med en større strategi og en bevidsthedsrevolution til, hvor vi kan løse de problemer. Jeg vil godt tænke mig at holde et foredrag her engang, hvis der er nogen, der kan høre om det, med overskriften bæredygtighed eller overlevelse spørgsmålstegn. Og det er faktisk rigtig interessant, også i forhold til, at John Stuart Mill faktisk bliver tilskrevet af den første, der snakkede om, altså, det økonomiske man, uden at bruge begrebet, men ligesom at opstille de her antagelser. Ja. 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 Ja.